Hey YouTube, jeg vil lige smide en kort video her på kanalen, fordi at her på fredag, der begynder min nye serie. Jeg havde jo snakket om at lave Minecraft sæson 2, men i stedet for, så bliver det noget andet. Jeg vil ikke sige, hvad det er, det er en overraskelse. På fredag, følg med på fredag, det kommer her på fredag, der skal I følge med, der starter min nye serie, og ej, jeg kan sige så meget, det er Minecraft. Så meget vil jeg gerne sige. Men, find ud af, hvad for noget det er. Det er sådan noget, det er Minecraft. Så siger jeg ikke mere. Og jeg kan lige sige en ting mere. Jeg fortæller ikke mere. Vi har en gæst med den her gang. Siger ikke, hvem det er. I lærer ham at kende i løbet i videoen. Så, ny serie på vej. Følg med på fredag. Det var bare en kort video. Vi ses. Peace out.